Nu er der 24 timer tilbage, nærmest helt præcist, og det er ved at være hårdt. De tre andre er jo, altså, de er jo søde og rare, men de er jo også bare altså, pisseirriterende for at sige det lige ud. Og jeg ved, at Rev også, altså de er hele tiden over ved Rev, og hele tiden, hej Rev, skal vi ikke? Og Rev gider bare ikke, han er ikke rigtig Rev. Ja, Tony lugter, men sådan er det. Han går ikke rigtig i bad. Sådan må det være. Men jeg synes efterhånden, Julie hun er gravid, hun har en undskyldning for at være skide irriterende. Tony, han er sådan halvt fra udlandet, og ærligt talt, jeg kan jo bedst lide folk, der er fra Danmark. Og så er der Jesper, den store idiot. Den store, fede idiot. Jeg bliver helt træt. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg vil sige, fordi jeg synes, det er svært. Jeg mangler ord, jeg har snakket meget, og det er ligesom om, at det hele bare kommer væltende ud.